Tænker du også sådan her om museumsbesøg? Vi forstår dig godt. Ved hjælp af sansepåvirkning, augmented reality og en interaktiv iPad-dyst tager vi kampen op mod fordommene. Dannebrogsdysten er en spilapplikation til iPad mini. Først opretter du din avatar. Temaet vælges, og der aftales, hvad der sættes på spil. Derefter viser vores unikke GPS jer vej gennem udstillingen, der foregår både udendørs og indendørs. Ved hver interessepunkt serveres historiske fakta på en sjov og underholdende måde, blandt andet via augmented reality. Herefter får gruppen en udfordring, de skal løse individuelt. Den, der svarer først, får bonuspoint. Udfordringen kan være af både fysisk og mental karakter. Undervejs i dysten har du mulighed for at fjerne point for dine modstandere i kapløbet om at blive den endelige vinder. Dagen afsluttes i caféen, hvor taberen giver en omgang, og der er mulighed for at tage en vinder-selfie, som hashtagges med Dannebrogsdysten. Med Dannebrogsdysten brydes de gamle fordomme, og fortiden bliver igen en attraktion. Fordi viden ikke behøver at være kedelig.